Jeg tror vores første koncert, det var på et sådan privat arrangement på et kollektiv sommeren 2014, tror jeg. Som egentlig var sådan et halvt år, inden vi egentlig rigtig begyndte at spille rigtige koncerter. Og som vi husker det, så regnede det rigtig meget. Og vi kom til at drikke os rigtig, rigtig fulde. Det var en helt forfærdelig oplevelse, faktisk. Altså, både fordi vi var alt for fulde spil, og fordi vi havde fået en idé om, at vi skulle være meget sådan autentiske og ikke bruge nogen computer eller backtracks eller noget band eller noget. Så vi havde sådan en gammel orgeltrommemaskine med, og jeg spillede bas, og Niels spillede på klokkespil og sådan noget. Det var sådan et folk-agtigt, blandet med, at det bare stod ned i stænger i sådan et i sådan en baggård i et kollegie, og det var, sige, helt igennem en meget, meget jammerlig oplevelse, som vi har prøvet at glemme, men nu kom den lige op igen. Jomsborg-kollegiet. Ja, nu blev den frivillet. Jeg tror også, vores manager har taget en masse seje mennesker fra branchen med, så ligesom at sige, præsentere, hvad vi var for folk, og så stod vi der og bare var... Så det vildt useriøst. Det var ikke så godt. Men det var sjovt. Altså, jeg tror aldrig det... Altså, grundlæggende har det jo aldrig rigtig været useriøst. Jeg tror det, den der episode kommer jo af en eller anden usikkerhed. Og en eller anden... altså, en eller anden situation, hvor vi står i en eller anden baggård på Frederiksberg, og bare tænker, what the fuck? Og det regner, og tænker sådan, nej, hvor er det langt ude, altså, vi er slet ikke klar. Og så er man alt for svag, og så drikker man sig stiv, men... Jeg tror, ligesom med vores musik generelt, så er vi blevet langt mindre dogmatiske med altså at spille live og med at skrive sange. Så vi går mere op i at lave et godt show og med at have en god kontakt med publikum i forhold til at sådan skulle have nogle regler for, hvor meget computer man må have med og hvor meget det ene og det andet. Og sådan, så jeg tror, vi går mere op i noget andet, som i, når vi skriver sange, at det handler om at connecte med nogen, som hører det, og det handler om ikke nogen følelser. Og live, det handler om, også om at han forbindelse til publikum, frem for hvad fanden maskine du lige har med. Jeg tror, det er nok den største forskel, tror jeg. For. Lige den her weekend, der tror jeg ikke, det kunne blive mere perfekt, end at være på Thy. Altså, det handler om, at der er nogle glade mennesker og en god stemning. Og altså, det er sådan set det vigtigste. Nogen, der gerne vil indgå en anden form for symbiose med os. Det, så kan det jo sådan set være hvilken som helst scene eller anlæg eller sådan. Det handler mest om, at der er en connection med nogle mennesker. Ja, nu er I selv lidt inde på det her med at vække nogle følelser i publikum og sådan noget. Hvad er det for nogle specielle følelser, I prøver at vække i det publikum, I har foran jer? Altså, det er helt sådan nemme svar, det er jo, at hvis det skal være en specifik følelse, altså, så er det jo glæde. Altså, jeg tror, at Vi prøver ligesom at skabe en anden situation, hvor vi netop måske meget prøver at anerkende, at der ligesom skal to til tango til sin koncert. Altså der er dem på scenen, og så er der dem ude i publikum. Og sammen laver man et eller andet. Så jeg tror, vi ligesom prøver at skabe sådan en fællesskabsfølelse, og følelse af, at man er en del af noget, som finder sted nu her. Altså vi har snakket meget med Infernal. Og særligt en meget legendarisk koncert, som fandt sted for cirka 12 måneder siden til Smukfest, hvor Infernal leverede et fabelagtigt show. Pau, han er jo en mand, der forstår at levere et godt sceneshow. Så hvis man nogensinde føler sig inspirationsforladt, så kan man lige gense koncerten på YouTube, eller bare tage highlights. Der er også rigtig mange gode øjeblikke. Ja, der er rigtig, rigtig mange gimmicks, og jeg tror, at noget af det allermest fascinerende ved at se det der, det er den der sådan totale, fuldkommende tro på egne evner, og at man bare, altså sådan, de betvivler ikke et eneste sekund, at de er de fedeste mennesker på hele jorden, og det, de laver, det er det fedeste, og det, altså, det skal man sgu have respekt for, fordi det er virkelig nøjeren at have det sådan. Og gå planken ud. Der er mange fede gimmicks. Det har været et dyrt show. Altså, det koster rigtig mange penge at lave det der. Og det skal man også huske, at man skal investere for at få noget af det. Jamen, altså, vi kan godt sige, at der kommer nogle nye maskiner i brug i aften. Vi vil ikke afsløre for meget. Men altså, vi har investeret i det her foråret.
Og ikke at det går op i maskiner, men vi har taget en ny maskine med. Men altså, vi har mest af det nok bare tænkt os at være til stede sådan, i kød og blod, mere end i gimmicks, tror jeg. Og være det så meget som muligt. Altså, generelt så vækster vi jo mellem to forskellige live setups, hvor det ene, det er det, som vi kommer til at se i aften, som er bare Thijs og jeg på scenen. Og så et andet setup, der med et band, altså simpelthen en straight up bassist og en straight up trommeslager. Og det er fordi, vi ligesom, vi kan godt lide at skabe lidt mere sådan rocket udtryk, hvis man kan sige det, omkring vores live show, for ligesom at give en eller anden form for løsluppenhed. Og live-nerve, som er svært ved at få ind i indspillinger på den måde, som vi arbejder på, som netop er meget sådan computer-baseret. Det er svært at vælge som den fedeste, fordi jeg føler, at hver koncert er meget, meget forskellig. Altså, vi spillede jo sidste år i Paris, kan jeg huske, en meget, meget sådan underlig koncert, hvor det startede med, at der var 100 får for den scene. Vi var ude på sådan en bondegård, og så langsomt så blev de der får sådan skræmt væk, da vi begyndte at spille, og så begyndte sådan folk sådan at strømme til, og det var sådan en virkelig absurd oplevelse, som jeg tror, jeg sådan aldrig nogensinde vil glemme. Selvom at der ikke var ret mange mennesker, der hørte det måske, ja, det var sådan lidt, altså, det var intens på en anden måde, eller det var... Og så kan der være, som vores sidste spotkoncert, hvor der bare sådan var et ekstremt stærkt fremmøde, og det var så kæmpestort det hele, så det havde sådan en anden intensitet. Altså, men jeg føler, det er meget svært at vælge. Jeg synes, at alle koncerter kan noget specielt. Og det er jeg også sikker på, at det bliver i aften i hvert fald.